Jo. Jamen, jeg startede med at spille trommer, da jeg var 9 år. Og jeg kommer fra en musikfamilie. Begge mine forældre har spillet musik, og jeg har 2 storebrødre, som begge har levet af at spille musik. Så der har altid været super meget musik i vores familie. Og ligesom vokset op ude på landet, hvor jeg havde sådan et nedlagt landbrug. Så der var en af laderne, der blev lavet om til øvelokale. Så vi simpelthen kunne spille musik, når vi havde lyst. Så det har meget været min sådan start med at spille trommer og sidde og tæve tønder dagen lang ude på gården. Og så ellers begyndte at spille i bands på efterskolen og i gymnasiet. Og så i gymnasiet der begyndte jeg at spille i sådan et mere elektronisk rockband. Og i det hele taget det der med synthesizer og elektronisk musik kom ind der. Ja, så tog jeg på højskole efter gymnasiet. Og gik på en sangskrivelinje, hvor det var allerførste gang med at gå i gang med at prøve at skrive musik og sange. Og fandt ud af, at det var sgu ikke sådan rigtig meget det der med at sidde og synge og på den måde være på. Men der var også en elektronisk linje, hvor der var rigtig mange producer og elektroniske musikere. Og det blev jeg bare super inspireret af, den måde at lave musik på. Så det var der interessen for at producere ligesom også startede lidt for mig. Ja, og jeg kommer overhovedet ikke fra noget musikalsk hjem. Min storebror, han havde gået til guitar, så der var ligesom sådan en børne spansk guitar. Men jeg startede ligesom med bare at skrue vanvittigt højt op for Sum 41, og så bare sidde tæskløs på den der guitar. Jeg er venstrehåndet, så jeg tæskede sådan her, som det var en højrehåndsguitar, og jeg kunne overhovedet ikke høre gitaren, og det var bare pissefed. Indtil at jeg så brugte alle mine konfirmationspenge til ligesom at købe en elektrisk guitar og en forstærker, og så begyndte jeg ellers at spille altså uafbrudt, selvom at der ikke er nogen i min familie, der har noget som helst med musik at gøre, og jeg er også fra en lille by, hvor der heller ikke rigtig var nogen mennesker, der havde noget med musik at gøre. Men man kan sige, sådan lidt held i uheld, så er min familie helt vild med Matador. Og jeg synes, det var røvkedeligt at se Matador. Så jeg brugte al min tid inde på værelset på at spille guitar, mens de så Matador. Og så, da jeg så blev sådan lidt ældre, så begyndte jeg at spille i et band sammen med de få mennesker, jeg fandt ud af sådan lidt sent, at der var en friskole lidt uden for den by, jeg voksede op i, der havde meget med musik at gøre, så var der nogen, jeg kunne spille musik med der. Mm. Og spillede sådan noget rock, funk, Red Hot Chili Peppers-agtig musik, hvor jeg egentlig var sanger, men havde jo den her guitar her, som de ikke rigtig ville lade mig spille på. Og så valgte jeg så at sige, det skal fandme være løgn. Og så kæmpede jeg også bare vanvittigt hårdt for, at jeg skulle blive bedre end guitaristen til at spille guitar, så jeg kunne få lov til at spille guitar. Mm, helt klart. Ja, så det er så det ene år tager ligesom det andet og tager på højskole og spiller rigtig meget guitar der og gør alt hvad jeg kan for at komme ind på MGK og på konservatoriet og alt sådan noget, og tager ligesom til København for at det kan lade sig gøre og begynder at udvide mit netværk her og begynder lige så stille at blive gladere og gladere for elektronisk musik hen ad vejen. Det gør vi på musikvidenskab. Vi begge to kommer ind i 13 eller sådan noget. Ja. Hvor vi egentlig mest bare sådan, jeg tror vi har snakket lidt og haft det grineren på introturen. Mm. Og så spillede jeg med forsangeren i det band, det så blev, hvor vi skulle ud og spille nogle opvarmningskoncerter. Og manglede en guitarist. Jeg havde egentlig overhovedet ikke hørt dig spille, og jeg vidste kun, at du spillede noget hård rock egentlig. Men jeg synes bare, at du var en fucking fed fyr, og jeg havde sådan en fornemmelse af, at du ville passe mega godt ind i vores det sådan poppede univers, vi havde i gang i der. Så du kom med til en øver, og så gik det hele op i en høj enhed, og super fedt. Ja. Lige præcis. Jamen altså, det er blevet altså meget, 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 meget tættere. Altså, fordi det kan godt være, at vi spillede i band sammen, men
det band, vi egentlig var i, der var vi som instrumentalister ikke sådan vanvittigt meget ind over sangskrivning. Det var ligesom forsangeren, der kom med sangene, og så kan det godt være, at mig og Stefan jo selvfølgelig, eller det var vi jo selvfølgelig med til ligesom at orkestrere det og sådan og komme med inputs og sådan noget, men det var ikke sådan over for hinanden, hvordan skal den her sang fungere, ligesom hvad nu. Så da bandet ligesom gik fra hinanden, og der ligesom var noget tid med, hvad skal vi lave nu, og Stefan så skrev og spurgte, om jeg ikke ville komme og lægge noget guitar, der gik den ligesom fra at, du ved, stå med bag sit instrument på en eller anden måde, til lige pludselig at sidde direkte over for hinanden med noget så konkret i princippet, som en lydfil er, fordi den kan bare gentages igen og igen og igen. Fungerer det her? Frem for, når du ligesom står i øvelokalet, så står du også og koncentrerer dig om at spille det, du egentlig har gang i. Mm. Så der kan det rimelig nemt gå tabt, det der med, fungerer det egentlig overhovedet, det her, jeg spiller? Hvor at når man sidder i studiet og kigger hinanden i øjnene og lytter til det samme stykke igen og igen, så bliver det på en eller anden måde super tæt, det der med, fungerer det her overhovedet? Mm. Og alt kommer ligesom på bordet, sådan helt ned til, altså skal den her lille tromme, skal den EQ'es på en bedre måde? Ja, præcis. Ja, men egentlig også for sådan at tage det lidt tilbage, så da vi ligesom begyndte at spille sammen, så ret hurtigt fandt vi også ud af, at vi havde sådan samme energi og udtryk i, når vi spillede. Ja. Altså vi kunne godt lide at smadre til, og virkelig, virkelig udstråle, at vi fucking elsker det her, og synes, det er det fedeste at stå og spille. Hvor vi virkelig var på bølgelængde der fra start af, kan jeg huske. Ja. Og altså bare tænkte, det er jo kraftedeme for opsugt at finde soulmate på det punkt-agtigt. Fordi det var virkelig også det, der lagde sådan grundstenene for, at vi skulle nok lave musik i mange år, sådan fremadrettet-agtigt. Lige præcis. Ja. Også bare, altså, jeg kan huske, jeg havde på en eller anden måde spillet med mange trommeslagere, men jeg havde aldrig spillet med en, der var så kreativ som Stefan. Det var fuldstændig vanvittigt. Mm. Det var sådan, det var altså virkelig ting, jeg overhovedet ikke havde forestillet mig, der kunne komme ud af de trommer der, og det samme med produktionerne den dag i dag. Det er også, altså, hvor det, og det for at vende tilbage til det der med, at vi inspirerer hinanden, der, altså, der Stefan, han kommer virkelig tit med måder på det, hvor jeg havde tænkt, altså, okay, det havde jeg overhovedet aldrig nogensinde selv gjort. Men fuck, hvor er det fedt. Og det er sygt nice. What's the Throne? Så jeg i boksen. Det var sygt fedt. Jeg ved ikke rigtigt, om det har skubbet til mig. Men det var vanvittigt fedt. Men jeg synes også, det var fedt, før jeg ligesom var til koncerten. Så som sådan en koncert, der sådan har ændret et eller andet for mig. Altså, jeg vil også sige, jeg har været inde og se The 1975. Ja. Det var virkelig også hjernedødt fedt. Og ret inspirerende, hvordan de formår som rockband, som de får alt deres super producerede elektroniske musik ind i at være et rockband. Ja. Så det helt klart i forhold til at spille live, var det ret sådan, der var virkelig noget at hente der. Ja. Altså, jeg er stadig i tvivl, om jeg udtaler hans navn rigtigt, men Lido, eller Lido, eller hvordan man vil sige det, var i hvert fald fuldstændig en øjenåbner. Fordi at det var, altså, det specielt sådan et nummer, der hedder Crazy, altså var bare fuldstændig en kæmpestor eksplosion af lyd, som var fuldstændig vanvittig i mine ører, og det blev virkelig sådan noget, der bare gav blod på tanden til, det her, det vil jeg fandme også lave. Ja, det, præcis. Det var helt absurd. Samtidig med, eller lidt sideløbende med Lido, der opdagede jeg så også produceren Cashmere Cat, som egentlig har lavet lidt det samme som ham, bare overhovedet ikke lige så stort, men så samtidig har produceret for alle mulige popartister, hvor han bare formår at få sig selv ind i de der popsange. Man kan høre, at det er ham, der har produceret det. Altså på en virkelig, virkelig smagfuld måde. Mm. Altså, ja, det er fandme også imponerende. Ja, det er virkelig imponerende, fordi det er så atypiske nogle valg og lyde, han ligesom bruger. Ja, præcis. Og så vil jeg helt sikkert også sige, en britisk producer, der hedder Muramasa, som mere bare altså er så sindssygt sådan eklektisk, og har så vanvittigt mange forskellige genrer og lydbilleder smækket ind i hinanden, og det hele vælter rundt i hinanden, men formår samtidig at gøre det forståeligt, og,
og også få det ind i en mere poppet sammenhæng. Ja. Så ret mange kan være med stadig, selvom at, der, at det hele bimler og bamler i hans generelt produktion. Hele den der strømning, der har været over de, altså, over de sidste par år efterhånden med, at, at produceren lige pludselig var en artist i sig selv, og at, at bare fordi man var sanger, så behøvede man ikke at være frontperson og sådan noget, har gjort rimelig meget for vores altså band. Det er jo nærmest grundlaget for, at vi overhovedet har tur at stå frem og sige, hey, det her det er vores projekt, og det her det er overhovedet band. Og det er jo, det er jo typer som Lido, Muramasa, Cashmere Cat, Flume, ja, og så videre, præcis, der ligesom bare så har de featuring sanger på i stedet for. Ja. Og altså gør, at man lige pludselig tror på det, man laver, egentlig. Jamen, det er jo det her med, at du, altså, du er ikke sangeren, du er ikke ham, der ligesom er den, man på den måde forbinder. Det er jo det, der man normalt har ligesom været det mest genkendelige, det er stemmen på et nummer. Det er jo ligesom, okay, helt klart, det er den der artist, eller det er den her sanger, det er det her band. Men nu bliver det mere det her med, at det er produktionen. Ja. Du tænker, helt klart, det er Flumes lyd, eller det er Muramasa, og der kan jeg, det kan jeg genkende. Som er sindssygt spændende og sindssygt fedt og ligesom prøver at også være med til at skabe musik på den måde. Ja, det gør ligesom at man altså at man på en eller anden måde kan altså blive sin egen artist, selvom man ikke nødvendigvis er en dygtig sanger og ja, man ikke nødvendigvis behøver at lave instrumental musik, fordi man nu ikke kan synge og at man ligesom kan stå frem og være en artist lige pludselig, altså som producer. Ja, men også, at du også kan skyde lidt forskellige retninger ved at have forskellige sanger på. At så kan du lige pludselig godt lave lidt forskellige genrer, men du kan stadig ligesom få det ind under den her sådan hat af din lyd som producer. Ja. Er også mega fedt. Ja. Man er ligesom ikke, man er ikke så låst. Nej. i en eller anden form for lyd længere. Det kan sagtens være, så udgiver man sådan et total sommerhit den ene dag, og så laver man noget virkelig eksperimenterende den anden dag. Så længe at man ligesom har sin egen lyd som producer. Det er jo det sværeste spørgsmål nogensinde. Fordi at man selv er så meget inde i det, at man har nærmest svært ved at se skoven for bare træer. Mm. Men altså ja, vi har vores egen lyd, og vores egen lyd er over the top på en eller anden måde. Mm. Der er ligesom på en eller anden måde plads til det hele. Ja. Og der er det fedt, så er det fedt. Forstået på den måde, at det behøver ikke at være sådan lidt, det fungerer ikke helt, og hvad skal vi lytte til her, og efter bogen, og hvad har vi i fokus, og hvad synger sangerne egentlig, og sådan, altså, hele den der sådan formpakke over, hvordan et popnummer, eller et pophit, ligesom skal skrives, den dag i dag, den har vi ligesom på en eller anden måde lagt lidt på hylden, og så laver vi det, som vi synes er fedt. Ja, præcis. Så, og det er jo også, at nogle gange, så er morges morges. Lige præcis. Mor kan sagtens være mor. Og gå med det. Lige præcis. Altså, det er på en eller anden måde, så kan man, det lyder så klamt at sige skub til grænserne, men altså på en eller anden måde, så er det også lidt det, vi gør. Og vi skubber også til vores egen grænse, fordi at vi hele tiden skal vurdere, altså nu er vi jo ude i noget, der lyder lidt for voldsomt og sådan noget, men det er den der, hvor det nogle gange er meget fedt at være to, fordi at når først man har rodet sig ud i sådan noget, så man skulle bruge for en, man lige kan kigge på og sådan finde ud af, er det her, er det en god idé, eller er det en dårlig idé? Ja, præcis. Og tit, så er det en rigtig dårlig idé. Men når det ligesom spiller, og den der ting der, som, altså, som garanteret er for meget, bare kommer ind og bliver en perfekt implementering af lyden, så er det ligesom der, vi rammer det, som jeg vil kalde vores lyd. Mm. Jamen altså, jeg vil sige, at de bliver revet lidt rundt i manesien. Altså, at de kommer lidt ud i nogle forskellige hjørner. Både i at ligesom blive bombarderet med indtryk,
og at man sådan virkelig, virkelig får meget, man skal tykke på og kapere, men at vi også ligesom kan formå at bryde det hele ned og have meget sådan spinkle, sårbare stykker, hvor det lige pludselig er vokalen, der er i fokus, og ikke produktionen, ja, som vi ellers gør meget jo. Ja. Jamen altså, den følelse, det ligesom skal have, det er i princippet bare at give sig selv slip, fordi at der med vores musik er ting på det hele. Mm. På en eller anden måde der er så meget at lytte til og så meget at tage med, både hvis man ser det live eller hvis man hører det på en indspilning, at de helst bare skal overgive sig og nyde de indtryk, vi ligesom stiller hen med. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal sige det. Det er mere bare den der med, at vi har på en eller anden måde, især live, der har vi inviterer selvfølgelig ind, men vi har sgu faklen. Vi ved godt, hvordan det skal se ud. Ja. Jamen, FIJI med tre ord. Ja. Smæk på. Udfordrende. Og catchy. Og catchy. Ja. Kræftedeme.